Er det en rigtig mus? Ja, det er en rigtig mus. Mørkmus. Det er en mørkmus, ja. Du skal tage det under det, udenfor. Og så spiser du udenfor. Ikke? Jo. Så leger med den, eller hvad? Har du selv røget den mus? Er det det, der render ned der? Men jeg skal ikke. Giv den til Mads. Men jeg vil ikke. Giv den til Mads. Jamen, det er da synd for ham. Men jeg vil bare ikke have sådan en mus herinde, for den sviner, den er allerede blod på gulvtæp. Jeg ligger og renser gulvtæp. Så nu skal jeg nu kører jeg spidsen herovre. Her. Spidsen herude, far. Kom. Kom herud. Kom. Ja, kom herud. Kom. Men ham der, han spiser jo mod sig selv, han. Det er jo ikke noget her. Ja, nu skal jeg skal ikke. Nej. Han har taget den. Hvad? Hvor har han taget den der? Må ikke give ham. Du skal ikke give med sig. Nå, prøv.